Another day, another vlog. Det er fredag den 8. april, og klokken er 11:15. Jeg skal til mod København. Jeg kom hjem fra studietur i går, og jeg skal altså gå her om 10 minutter ned til bussen for at komme over til København Lufthavn, fordi mig og Emil, vi tager os til Thailand i dag. Jeg har pakket her. Nu skal den her kuffert lukkes. Jeg håber virkelig, at den kan lukkes, fordi jeg har taget så meget lort med. Please se. Okay, jeg bliver nødt til at tage noget ud, her det går simpelthen ikke. Så prøver vi igen. Ej, jeg håber sgu ikke, den springer. Lad os få tøj på at komme afsted. Nu er jeg desperateret, og det har jeg altså været de sidste 3 timer. Men jeg skal videre til lufthavnen jo, hvor Emil han er. Og der er om sådan 20 minutter, og klokken er lige nu 10 minutter over 4. Ah! Har det dårligt. Det er din egen skyld. Er det godt? Godkendt? Er det rart? Nej. Hvor skal vi sidde henne? Bag. Så kan vi tage vores mundbind af. Vi har købt snacks. Jeg har købt snacks. Ej, her er vores pladser. Så sidder vi bag os, det er flot. Det er lidt dagen, der er tør om sig. Vi er kommet til Wien. Vi er lige kommet over til vores gate her, som er til Bangkok og flyver om en time. Nu skal vi lige have noget vand, tror jeg. Vil du ikke vand? Så du så ikke er stået på sted. Ja. 31B skal vi hen på. Der var det. Alle sidder. Sådan. Sådan. Og der er plads til kameraet her. Sådan. Det her skal vi så sidde de næste 10 timer. Er vi glade for det? Vi håber nogle gode fly. Nej, fly. Nogle gode fly. Vi ses, når vi er lettere. Fordi vi sidder bare her. Det er rigtig kedeligt. Så altså, vi sidder og ryster herinde, og udenfor så er der bare 35 grader. Hvorfor skal det være så koldt herinde? Vi er i sidste fly nu, og det er iskoldt herinde. Så nu er jeg nødt til at tage min sweatshirt på, fordi min sidder og ryster. Ja. Men nu mangler vi på en times flyvetur, og så er det langt simpelthen. Vi er landet, og jeg tror, vi skal ud med alle de der busser nu. Nu er vi kommet ud af lufthavn, det tog ingen tid, og vi er blevet testet, og klokken er blevet smadret. I Danmark er det jo 5 timer bagud. Så bliver vi vist over til vores værelse. 608. Og det er utrolig synd, at han skal bære din kuffert. Ja, den vejer altså 21 kilo. Det er pænt. Altså, skal vi ned mod stranden og bo, eller? Det undrer mig, at han tager så langt ned. Så vildt. Hvor fint så. Har vi vores eget lille hus her? Ja, og tak. Jeg skal også lige se. Ej, det er vold lækkert det her. Ja, der. Ej, prøv at se udsigten på de fucking heldige. Du skal have numsebilleder her. Ja, jeg skal. Ej, hvor det lækkert. Tabaka. Okay, vi er kommet herind, og det er vold lækkert sted. Det er meget bedre, end vi troede. Vi har fået en så lækker udsigt i dør over det. Det er sygt lækkert. Så når man kommer ind her, så har vi en lækker seng her i midten, et fjernsyn, og så kan man komme herover, hvor der er sådan et spejl og sådan noget, og så er der sådan noget kaffe og te, og så har vi simpelthen også fået lækkert mad, sådan noget frugt og sådan noget. Det må vi vist godt tage af. Og så har vi badet herude. Der er karpadbrud. Så har vi et lille spejl her, håndvask og et bad her. Og så har vi simpelthen også et udendørs bad. Fuck, det er lækkert det her. Ej, det er. Og så er der simpelthen toilet her helt åbent. Så det kunne altså ikke blive meget bedre. Jeg tror, at nu skal vi bestille noget. Åh, for helvede. Skal vi bestille noget mad til hotelværelset her, for vi må ikke gå ud, før vi har fået vores grønne testsvar. Så vi skal have room service også imod tidligt. De kommer med morgenmad til og sådan noget, så det bliver vildt lækkert. I would like to order some food for dinner. The room number is 608. Okay, thank you. Bye bye. Det er 20 minutter, så kommer vi. Hold da op.
Det lugter lidt. Så er der simpelthen mad. Vi har fået noget chicken satay og nogle forårsruller og noget fried rice. Skulle det gerne være. Jeg tager stille det. Knæs. Nu er vi færdige med at spise. Det smagte meget godt. Det var hammer lækkert. Vi har fået et bedre værelse, end vi har betalt for. Ej, hvor lækkert. Vi har fundet, at vi har fået et meget bedre værelse, fordi vi har fået sea view og alt muligt lækkert i dag. Og så ses vi i morgen. Så næste dag, og jeg er lige vågnet. Klokken er kun sådan 8, så det er lidt tidligt. Jeg kunne ikke sove mere, og nu har jeg lige taget chili på, og så kommer der mad om en lille time. Og det er seriøst så varmt, for det er helt vildt. Og det er vores lille hus. Så vågnede du. Ja. Så har jeg fået svaret på min coronatest, og den var negativ, fordi den er grøn nu. Åh oh, nej. Så har vi simpelthen fået vores mad her. Alt muligt lækkert. Så har vi sat os her ved bordet og har et god udsigt. Det er koldt. Okay. Kan jeg have et billede? Sådan her. Hvor jeg ligger sådan her med nødklokker over vandet. Så skal jeg have en af dine bikinier på. Jeg skal fandme ikke tage min mad. Kan du komme væk? Ja, vi ved godt alle sammen, du ikke tager for vort hår. Så! Det er altså herinde, vi bor. Swimming pool this way. Så kan man ligge der og få bobler. Det klipper du ud. Hvorfor? Det ligner, vi bor på sidste her. Så. Hold op. Vi er ude for os hotellet. Nu går vi med stranden det her. Wow. Okay. Ude for os blinkende os. Min kamera bliver stinkende varm. Se, der ligger en krabbe dernede. Jeg har fundet en kokos ned. Hak den ud. Med hvad? Med bare næver. Måske du skulle lægge den der på noget hårdt. One eternity later. Det var en dårlig kokosnød på. Kan du sige mig nu? Kasserbrud! Kasser! Træk mig ud, eller? Her er vi simpelthen fitnesscenteret. Der er sådan en klam orm hernede, men fuck den er ulækker. Ej, der ligger også en på havbunden der. Nå, nu har vi altså bestilt noget frokost, og de er lige kommet med det. Så det er lækkert. Klokken er nemlig lige blevet 1, og her har vi vores frokost. Vi har bestilt noget frugt. Noget grilled ham and cheese, nogle satay, noget kyllingespyd og noget, jeg ved ikke helt hvad det her. Det er lækkert. Så vi får basolen op igen. Er det godt? Mhm. Hvor hedder det A-ananas eller an-ananas? Jeg synes helt lige. Det hedder an-ananas. Det hedder pineapple-ananas. Nu er jeg lige kommet ud af badet. Jeg har lige været ude i det der udendørs bad derude, og det var vildt dejligt. Emil er også ved i bad. Hvad skal vi nu? Det ved jeg ikke. Vi har været ret meget på hotellet nu. Og fået meget deres mad. Og vi er lidt i tvivl om, de har det samme til aftensmad. Derfor overvejer jeg lidt at gå ud og spise. Det er status hver klokken. Klokken er 2:45. Nu kan jeg bare ikke se mig. Nå. Jeg har fået tøj på. Og nu skal mig og Emil ind til byen, tror jeg. Ind og finde sted, hvor nogle mennesker er. Jeg har lige gået op en masse trapper. Og en bark, så er lidt forpustet. Hvis vi lige havde hævet nogle penge, det har vi nemlig ikke gjort. Ja, der er også til at kære, så vi skulle have nogle penge, og Emil kunne ikke sin kode. Og jeg havde ikke mit dankort med, så Vi tog lige et kvarter. Hvis tak, så skulle vi have været et kvarter ham for, at vi fik lukket ind til noget der, jeg ved ikke hvad. Nu er vi afsted, og vi har hævet penge. Og vi sidder for meget.
Nu skal vi ind i det her Central Samui. Det ligner bare... Food hall. Det ligner bare indkøbscenter. Ja, den er købt mælk, eller hvad? Ja. De har alle mulige grineren Pringles her, med pizza og med sweet mayo cheese. Jeg ved ikke hvad. Jeg synes, du skal smage den her. Det er en sweet potato. Så med en croissant med... Med ost. Snot på. Hvad er det? Skal du blande selv slik? Slik slik. Ej, det smager vold godt. Jeg tror, det er endnu bedre hernede. Dry mango. De er jo kæmpe, de her mangoer. Prøv til den her. I forhold til Danmark, de er jo store, dem her. Man må ikke stille herinde. Men I skal altså lige se den her. Hallo. Hvad der kører rundt med varer? Det var simpelthen det her, vi fik købt. En proteinshake og en Schweppes lemon, håber jeg det er. Vi skal herind senere, fordi at, nu vil vi gerne over til lidt sjovere marked. Så sidder vi her og hygger. Og der er sådan noget små boder her. Rundt vi er i Central Samui, hedder det vist. Det er hyggeligt. Det er sgu ikke så spændende center, vi har fundet os her. Der sker ikke så meget, nej. Jeg ved ikke, hvad vi havde regnet med. Men måske nogle mere sådan hyggelige markedbutikker, jeg ved det ikke helt. Og så er det røvvarmt. Det er så ikke til at holde ud. Så skal der prøve shorts. Yay. Eller badeshorts. Thank you. Fik du en lille pose der med nogle badeshorts i? Vi har købt sådan nogle her så små søde armbånd, som vi vil bruge til anklen. Så vi købte sådan noget matchy. Hvor det er helt for den hurt. Hvor det vil du så? Tror du, man kan få den op? Nej. Kan jeg ikke få den? Nej, det kan vi ikke. Det går lidt hurtigt, jeg må ikke filme mig. Nu er vi kommet tilbage. Ja. Wow. Vi har simpelthen i sådan et lille supermarked og købt nogle ting, og det kan jeg tænke, at jeg vil vise jer. Vi har købt sej Smirnoff, hvor der står pink lemonade. Jeg ved ikke, om vi har den i Danmark. Jeg har i hvert fald ikke set den der. Så har Emil købt en Fanta Exotic. Det er ikke Exotic. Det er det også. Prøv at se frugterne. Ananas og appelsin. Det er ikke Exotic, vel? Så har vi købt sådan nogle her Pocky pinde. Der er sådan nogle pinde med chokolade på. Altså, det fik vi jo meget dengang, vi var i Thailand sidste gang. Eller der var med min familie sådan i 2017. Og så har vi købt sådan nogle her nødder. Med noget sursød sovs, skulle det gerne være. Har vi købt bananer. Fordi de her bananer i Thailand, de smager sindssygt godt. De skal bare lige blive modne, og så tror jeg, de smager virkelig godt. Så har vi købt noget tørret frugt, fordi det tænkte jeg, at det var meget sejt at prøve. Det er tørret mango i to forskellige varianter. Så har vi købt en Smirnoff med yuzu. Det er sådan noget citrussmag. Vi har købt en Happy Hippo. Og Emil har købt en fucking ulækkert øje. Jeg ved ikke, hvorfor han har købt den her. Det var sejt. Klamt øje. Og til sidst, men ikke mindst, så har vi købt de her Pringles med pizzasmag. Det har vi heller ikke set før. Wow! Så er der lille Hawaii boy over. Ej, de er meget seje. Så det er det, vi har lavet de sidste 2 timer. Og klokken er blevet 7, og solen er gået ned, og vi har altså et hotelværelse, der ligger på ikke solnedgangssiden. Så der er ikke nogen solnedgang her, desværre, der er kun solopgang. Vores hotel ligger øst, så derfor har vi ikke nogen solnedgang. Vi har en solopgang i stedet for. Der er kommet lidt flere mennesker hernede nu. Fuck, det larmer meget. På larmer, det er jo så meget afbrudt. Jeg ser brunheden, der er her. Det kameraet, det lyver. Så, jeg kan smage det her tørrede mango nu. Det smager godt. Mm. Det er helt anderledes end det i Danmark. Føler jeg. Det er godt, det her. Så sidder vi simpelthen hernede. Lige ud til vandet. Rigtig hyggeligt. Så har vi fået nogle drinks, eller jeg har fået en passion mojito. Og Emil har simpelthen fået en smoothie, sådan en med blåbær og sådan lidt forskelligt. Så lad os smage, om den er god. Den er sjovt. Åh, den er veldig god. Mm. Den er sygt god. Er den god? Godkendt. Åh, nu så. Den smager. Fanden. Nej, hvad fanden den smager af? Blåbær. Nej, en kiks. En kiks? Ej, det tager mig ikke ud, hvad det smager. Det smager endda bestemt. Så har vi fået vores mad. Vi har fået noget green curry og nogle forårsruller. Og så har vi fået sådan noget her pad thai med. Viste du det der dumme tårn? Det har jeg da vist.